Hej og velkommen til den her lille demonstrationsvideo. Du kan se, at vi har pyntet rigtig godt op med balloner, heliumballoner. Og jeg vil demonstrere, hvordan at vores trykflasker de virker, og hvordan at du puster en ballon op med helium. Når du modtager en af vores trykflasker med helium, så vil du modtage den i sådan en papkasse som den her. Og nede i kassen, der finder du naturligvis den trykflaske med helium, som du har bestilt. I det her tilfælde 1,8. Og der medfølger en hætte til at skrue oven på flasken. Har du nu bestilt det som et tilbud med både flaske og balloner, så finder du naturligvis også balloner og snor i kassen. Jeg vil lige demonstrere, hvordan at du fylder en ballon med helium. Så sætter vi lige kassen her. Først så skruer du den her lille sikkerhedshætte på, der sidder her. Den skruer du af, og så sætter du hætten, den gule hætte på. Og den har et lille mundstykke herude, som du sætter ballonen ud over. Den her pose, den er naturligvis åben, det vil din ikke være. Så vælger jeg en ballon. Jeg tager den blå. Så vi lige sikrer os, at den sidder godt fast. Så tager du ballonen, du sætter ud over den her hætte. Du holder godt fast, og så trykker du. Og som du kan se, så kommer det altså med en kraft, det her helium i ballonen. Så det er vigtigt, at det er nogle rigtig gode balloner, nogle kvalitetsballoner. Og derfor anbefaler vi også altid, at du køber dine balloner hos os, fordi vi har testet dem og ved, at det er topkvalitet.